Lille så fedt er en test, hvor man kan teste, om en række observerede værdier stemmer overens med de forventede værdier. Man regner altså med, at stikprøven man har valgt er repræsentativ for den samlede befolkning. Der kan godt være afvigelse i en stikprøve, men den er så lille, at det kan forklares ved tilfældighed. Så en nulhypotese, som er det forventede, og så har man sine observationer. Det man så gør, er, at man udregner en teststørrelse, som beregner, om der er overensstemmelse mellem det forventede og de observerede. Før man laver KIAN-testen, skal man vælge et signifikansniveau. Og et signifikansniveau er, hvad der skal til, før man vil forkaste hypotesen. Oftest vælger man et signifikansniveau på 5%, hvilket vil sige, at vi forkaster hypotesen, hvis der er mindre end 5% chance for at få de observerede data. Til en KIAN-test er der knyttet et bestemt antal frihedsgrader. Og i opgave 2 kan man se, at der har vi 5 kriterier, og derfor er der 4 frihedsgrader. Det vil altså sige, at man tager kriterierne og minuser dem med 1. Vi tester som Q i en KIAN-test forstås. Q lige med sigma, de observerede antal minus de forventede antal, og plus det anden divideret med det forventede antal. Og det giver så Q, som er afvigelsen mellem de observerede antal og det forventede. Frekvensfunktionen den udregner med denne formel, KIAN PF, parentes x, f, og man bruger frekvensfunktionen for at finde p-værdien, og her i vores MM's, så er vores p-værdi 0,8874, og det ganges med 100 for at få det i procent. Og da det så er under 80,74%, så er det over 5% som vores significansniveau, og derfor så accepterer vi vores nulhypotese. Og F i vores form bliver stået for frihedsgrader, og man beregner frihedsgraderne ved at tage antal kriterier minus den 1. Er p-værdien over vores significansniveau på 5% accepteres nulhypotesen, som blandt andet kan se opgave 2 og 3 med MM's og Wigner-Bamser.